Så er vi på vej. Vi er ude hos Niemanns maskinstation. Der er mange, rigtig mange. Når man så tager det her oversnit. Så er vi ved at være inde ved Solrød Strand, tror jeg det er. Der er ikke for meget plads til traktorerne herinde. I alle de rundkørsler. Okay. Jamen, det er da en holdning i hvert fald, Dennis. Har du nogensinde selv haft det? Jeg har prøvet lige her et lige på kort tidspunkt, men helt der til sommeren er, så det er jeg så super konstant med at jeg så det er noget, der bliver med. Tak fordi du var der til dig. Ja, selv tak for det. Lasse skriver, at jeg har aldrig haft et overskæg. Jeg har en stærk. Man har ret i det her, det er godt, hvor det her optager nu, ikke? Jo. Det er imponerende arbejde af Rasmus og ham, de har lavet. Det synes jeg også. For at stavle det her på benene og få det. Så er vi på vej til Christiansborg. Til byen. Det er dejligt, og det er et stolt syn, synes jeg, at se et erhverv, der på mange måder fylder rigtig godt i Danmark, på den måde tager aktion for deres egen fremtid. Jeg har glædet mig til at møde jer her i dag, og I skal vide, at Liberal Alliances mange møder rundt om i landet i den senere tid, med mange forskellige landmænd fra mange dele af landet, har givet os en enorm viden, men først og fremmest en enorm respekt for det, som I går og laver til hverdag. Jeg skal ærligt indrømme, at landbruget egentlig ikke var noget af det, som vi allerførst havde på dagsordenen. Grunden til, at vi engagerer os i det nu, det er ganske enkelt, at der var repræsentanter fra jer, som kom til os og bankede på og sagde, der er ikke nogen længere, der vil lytte til os. Vil I lytte til os? Og det har vi gjort, og det er vi blevet klogere af. Samfundet har brug for dansk landbrug, og derfor så skal vi
som politikere giver nogle rammevilkår, som sikrer dansk landbrugs fremtid. Billedligt talt, så kan det ikke være rigtigt, at man beder jer om at konkurrere på en motorvej, hvor de andre må køre 100 km i timen, og så siger til jer, I må kun køre 80 km i timen. På den måde vinder man ikke, på den måde har man ikke en chance. Det skal vi have lavet om på. Spørgsmålet er så, om VKO's grøn vækst sikrer jer ordentlige rammevilkår. Det mener vi ikke i Liberal Alliance, og derfor arbejder vi for, at planen tages af bordet. Helt af bordet. Når vi er imod grøn vækst, så skyldes det ikke, at vi ikke synes, at der... Kortere tiden, Anders. Vog intet, våger intet, vinder. Det motto, det leder jeg altid efter som idrætsmand. Jeg synes, I våger en hel del i dag, og det har jeg min dybeste respekt for. Jeg har mødt og snakket med en hel del landmænd i de sidste måneder. Og en af de ting, som har gjort mest indtryk på mig, det er at have fået et indblik i det enorme byråkrati og detailstyring, som I landmænd dagligt er udsat for. En landmand, han fortalte mig om, hvordan han frygter hver gang, at den her hvide vogn med kontrollanten kører ind på gårdspladsen. Og det gør han, fordi at han ved, at selvom han passer sit job og gør sit bedste for at overholde den enorme mængde regler, som politikerne har presset ned over ham, så kan kontrollanten, hvis han vil, altid finde noget, som ikke er i orden. Ikke mindst, hvis han måske har en dårlig dag, eller kemien mellem ham og landmanden ikke helt er i orden. Og i et erhverv, hvor man skal fordoble sin produktivitet hver 15. år, for at være konkurrencedygtig, så kræver det, at man har tid til innovation, tid til at udveksle idéer, tid til at snakke med naboen og med kollegaen. Og det kan være svært, når så meget tid går med bureaukrati og med at udfylde blanketter. I Liberal Alliance, der mener vi, at de landmænd skal have friheden til at dyrke jeres jord og passe jeres dyr på lige vilkår med jeres kollegaer i Holland, i Tyskland og i det øvrige Europa. Det kræver, at Christiansborg giver landbruget nogle... Hvis man skal have indflydelse på, hvad der sker i Danmark, så skal man deltage aktivt. Og det har vi gjort fra Dansk Folkepartis side. Vi må sige, at i forhold til grøn vækst, der var 2 veje, man kunne gå. Man kunne gå en vej, hvor man gik helt ud af en tangent, og vi er endt ud på noget, der hed 30.000 tons kvælstof, eller man kunne gå en anden vej og prøve at begrænse skaden. Det var den, vi tog op i Dansk Folkeparti og kæmpede for. Så endte vi på et niveau, som man kan have en holdning til, og der er ingen tvivl om, at det har vi også, og det har I også, og det skal vi også have. I forhold til, at I står her i dag, der må vi sige, at på Christiansborg har vi hørt, hvad landbruget har sagt. Jeg har haft rigtig mange møder med landmænd, jeg har haft rigtig mange møder med organisationer, som har haft en holdning til det her. Og man må sige, at der er blevet sagt mange ting, der er også blevet sagt rigtig mange gode ting. Og der er ingen tvivl om, at landbruget er jo et stort aktiv for det danske samfund. Og dem, som ser på det her, som måske ikke har en stor interesse i landbruget, så skal de jo bare huske, at landbruget bidrager jo til hele samfundet. Også til skolen. Jamen, tak for det, René. Og så er planen, at der ikke bliver talt nu, men jeg synes, I skal finde nogle københavnere og komme i dialog med, inden vi får lov til at køre fra klokken præcis 17, bliver vi eskorteret af politiet ud til Fisketorv igen, hvorefter vi glider samme vej tilbage igen. Der er nogen, der har puttet P-afgifter i vores ruder ude på Fisketorv. Den tager vi senere. Men det skal I ikke lade jer skræmme af. Det er små ting i forhold til grøn vækst. Jeg synes, vi skal give jer alle sammen en... Jeg vil sige, gå ud og sammen med københavner, inden vi kører hjem. Men dem, som har traktor stående, I er også velkommen til at gå tilbage til traktoren og få lidt varme. Men jeg vil sige tak, fordi I kom, og tak for en god dag, og vi ses.